Leder du efter en PDF-løsning til Microsoft Dynamics NRV? Vil du gerne kunne afsende udskrifter som PDF via e-mail og nedbringe udgifterne til porto? Så har vi løsningen til dig. Smart PDF. Med Smart PDF kan du sende tilbud, ordrebekræftelse, faktura, kreditnota, rykker og rentenotaer som PDF til dine kunder. Det er nemt at bruge, hurtigt at opsætte, du sparer tid og penge. Det koster for 299 per måned plus oprettelse. Bestil det allerede i dag. Klik ind på nowonline.nu.